Jeg er i kø, og jeg skal ind og spise på restaurant Sevilla, eller motel. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. Jeg ved, det er Michael og Johnny, der kæmper derinde. De har haft et lille år, og de har mildest talt kniv for strupen. Altså, det er skraldspandsmål. Magtværk. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at barn kunne lave det dårligere. Du kigger på mig, som er i åndsvær. Altså, jeg vil hellere køre et selskab på 100 mennesker og 3 retter mad alene, end at besøge dig. Bo bæk, du må bæk, ellers er det knæk. Vennerne Johnny og Michael købte Sevilla Kro og Motel i december 2010. Johnny er 46 år og uddannet konditor og selvlært kok. Man prøver hele tiden at tænke kreativt. Michael er 26 og glarmester. Alt hvad han ved om mad, har han lært af Johnny. Jeg er for at lære. Kroen er en gammel drøm for vennerne Johnny og Michael. Men da det mere er arbejdstimerne end lønnen, der hober sig op, er trætheden begyndt at melde sig. Det er hele tiden, man skal være på. Det betyder en halvtom restaurant i hverdagene og en nedadgående spiral, som I nu skal forsøge at vende. Ho. Charlotte. Hej Charlotte. Jeg har sådan en kok, der er helt desperat for, at du skal smage vores hjemmerørte, varmrøde laks. Okay. Vil du have noget? Jeg vil gerne kigge kort. Vil du have noget at drikke, mens du kigger? Det kunne være rart noget vand, tak. Ja. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det her det er en balsal. Altså, og så er der nogen, der har skudt en el. Jeg er slet ikke klar. Men vandet er klar. Jamen, til. Det behøver du heller ikke at være. Nu får du lige lige træning på siden af, for det fik vi ikke talt om. Værsgo. Jeg prøver at stoppe. Det er jo verdensstjernerne, der er på gulvet her. Tomatsuppe, hvidløgsbrød, rejecocktail. Hvad spiser I? Jeg får en hakkebøf. Jeg får det der sprængt oksebryst, eller hvad det er. Det smager altså godt. Okay. Mørt. Bum, bum. Hovedretterne synes jeg faktisk er dyre, helt op til 200 kroner. Det er mange penge, når man ligger på en hovedvej. Lige nu har jeg mere et indtryk af, at det er nogen, der bare vil tjene penge. Jeg tror, jeg vil være klar, når du har tid. Ja. Den varmrøde laks. Lad mig bare prøve den. Jeg lytter til dig. Men jeg vil også gerne se sådan et kyllingsbyd der. Så tror jeg, jeg gerne vil have dagens ret. Det med hakkebøf. Det er magtværk. Det er rodet. Det er tjusket. Lad os prøve. Altså, varmrøde laks er jo fed i det. Den har ikke behov for så meget mere smørelse. Her, den er sovset ind i, jeg ved ikke hvor mange forskellige sovse. Og altså fuldstændig udkogte grønlandsbars. Over ekstremt vandede rejer. Og en tangsalat, der er vendt med noget sesamdressing. Det ligner noget, man bare har taget og kastet på. Altså, det er skraldspandsmad. Jeg tror, jeg er klar til at gå videre til næste. Jeg sætter min lid til hakkebøffen. Nok min egen terrorist. Det er dagens hakkebøf. Hvorfor er jeg en terrorist? Hjemmesøgtet agurksalat og brun sovs. Hvorfor er jeg en terrorist? Det har jeg bare set på fjernsynet engang. Nå, men synes du, jeg er en terrorist? Nej, jeg synes ikke. Jeg synes, du er dejlig. Nå. Faktisk. Nå. Altså, jeg vil sige lige nu, ikke? Det eneste friske pus, der er det her sted, det er jo faktisk Stenerne. Altså, hun går til en, hun er ærlig, og det er jo dejligt befriende, ikke? Det er så svært at forstå, at det mad her kommer fra det samme køkken, som de to andre tallerkener, jeg lige har fået. Bøffen og stegt svag roser, det er ok. Jeg synes bestemt, hun sagde, at de var nykogte. Jeg synes, de her kartofler virker helt klart, som om de er stegt. Sovsen smager kulør, karamel, soja, kedel. Kan du ikke sige til dem, der er derude, at de kunne lave en dessert til mig? Værsgo her. Skal jeg fortælle dig, hvad der er på den? Det ville da være rart. Det er sådan en chokoladeblad. Du har sådan en udstråling lige nu. Her, der kan du ikke sige noget. Jeg kan se, det er lækkert. Behøver jeg at sige noget? Jeg synes jo, du er en skid, Rik. Jeg kan ikke huske det allerede. Du bliver ved med at svine mig til, nej. Og alligevel siger du, du kan lide mig. Det kan jeg jo godt. Nå. Det er en brownie. Så det var en bounty? Nej, en brownie. Brownie, åh. Oh. Der er lidt frugt. Lidt vaniljecreme og vaniljeis. Mango kuli. Værsgo, velbekomme her. Det er jo sådan et gammelmands mustache. To øjne og en næse og noget punk rock og hår. Lad os jo prøve. Mm.
vinende sød flødeskum med den der syntetiske vanillasukker, man kan købe. Og så er det sådan en børnerokostsalat af appelsin, jordbær og bananer med flødeskum. Altså abemad. Der er noget fisk i en hundlægt over det her sted. Der er nogen, der prøver at lave et eller andet spil fra galleriet. Jeg tror, vi er mod til dem. Pænt goddag, drenge. Hej. Bo. Hej. Hej. Johnny. Hvorfor har I åbnet det her sted? Altså, Michael havde spurgt mig igennem mange år, om ikke vi skulle finde på noget sammen. Og så var vi herude og spise en aften. Og så sad vi faktisk og aftalte, at vi skulle prøve at gøre det for sjov. Men konsekvensen er jo ikke særlig sjov, hvis det ikke går godt. Altså, det er jo ikke sådan, så det går helt vildt dårligt, vi ikke får noget at spise eller noget som helst. Nej. Vi vil bare gerne, vi vil gerne have nogle nye øjne, der så på det, og med, hvad man kunne udnytte stedet til måske. Okay, så lad mig give nogle nye øjne. Hvis man starter med den første her, magtværk. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at et barn kunne lave det dårligere. Det er kastet op uden nogen former for forståelse, og når man hører den varmrøget laks på en bund af salat, så er det ikke det, man får på nogen måde. Her, måske den mest velsmagende ret. Hakkebøf med bløde løg, kartofler, agurkesalat. Klart den bedste. Her, I kan jo nærmest se det igen. En helt anden form for pyntelysten. Jeg er konditor. Du er konditor. Det kan man se. Det smager syntetisk og er ligegyldigt. Altså, købekage, købeis. Der, hvor I har problemet, det er der, hvor det er, I skal til at sælge en kvalitet og en vare. Og der er det, I kommer til kort, at I arbejder som amatør. Og så var det godt, du kom. Men det er ikke så meget, vi kan stå og sige ja og sådan noget. Det, der er vigtigt, det er, at I forstår det. Har jeg ret i de ting, jeg ellers sagde? Ja, fuldstændig. Fuldstændig. Altså, at det er at købe ting, det er rigtigt. Magtværk, eneste redning, det er det her. Vi ses i morgen. Ses. Det virker umiddelbart, som om der er masser af gang i biksen og styr på det hele. Men lige under overfladen krakelerer det, og her dukker de glade amatører frem med deres magtværk af en forret og tjusket hovedret og færdiglavede desserter. Man må håbe på, at der er mere at byde på i morgen. Det er mit indtryk, at den kritik, jeg gav Johnny og Michael i går, ikke rigtig trængte igennem til dem. På mig virker det lidt som om Johnny og Michael, de lever i sådan en eller anden fantasiverden. Så jeg tror i dag, der vil jeg ind og se, om det er mig, der har taget fejl, eller om det er dem, der ikke har fattet, hvad virkeligheden er. Pænt goddag. Pænt goddag. Forstæk flæsk? Ja, for cirka en time og halvanden tid. Hvad er der inde til i aften? Jeg tror, der kommer mellem 30 og 50. 30 og 50? Ja. Hold da op. Hvorfor ikke bare stege det op til, i stedet for at stege det og så køle det ned? Jamen, vi satte det bare ud. Det er fordi mig og Michael starter tidligt på dagen. Altså, i morgen starter Michael kl. 5, og jeg var over kvart i 6. Okay. Så går vi og forbereder alle de ting der. Hvordan fordeler I det med hinanden? Altså, vi har arbejdet... Vi har arbejdet rigtig meget sammen, fordi Michael han skulle se nogle ting, ikke? Ja. Og så her i januar og februar, hvor vi ikke har haft så meget at lave, så har vi prøvet at dele det op, så vi kan få det fri. Men hvordan fordeler I det? Er det mig, der bestemmer i køkkenet? Kan du ikke vise mig, hvad I har forberedt? Så har vi forberedt nogle sauce. Den er der. Så har vi forberedt salatbaren. Vi laver tre dressinger. Så har vi broccoli-salaten. Og så er der kød, vi har forberedt. Men der skal nok fat i herren der. Så det er ham, der er chefen? Sheriff. Ja, i køkkenet. Der er det ham, der er chefen, ja. Hvad skal du bruge Michael til? Altså, umiddelbart kan det godt se ud udefra, som om, at det er mig, der trækker læsset. Og det gør jeg også på mange områder. Jeg har så fået fordelt nu, at han tager sig af restauranter og dækker op, da vi har helt mange arrangementer. Det er han pissegod til. Ja. Altså, lad os komme ind i boksen. Det er godt, når man lægger det sådan, så ligger det og væsker og giver saft, og man ødelægger kødstrukturen, i stedet for at lægge det på en plade. Ja. Og hvad her? Køber I det frossen, ja. Og så tørrer I det op i den ja. Der. Det er jo relativt respektløst. Jeg tror, at da vi overtog det sted her, der gik vi meget op i, at de tidlige ejere herude har kørt det, som de har. Og det vil vi prøve at bevare meget af det. De er kendt for det gode flæsk, og de er kendt for deres nigerdreng. De er kendt for... Det gode flæsk? Ja. Bare vent til vi smager det på. Jo, men altså prøv at høre her. I er sælgere, og I er pissedygtige til det. Du taler om det gode flæsk. Gode flæsk er købt frossen hjem, forskåret, det bliver kastet op i en bøtte, og så bagefter bliver det forstegt i en ovn, og så bliver det kølet ned igen. Det handler ikke om, hvad jeg kan og hvad I kan, men lad være med at sælge en vare til mig, som ikke er den vare, den er. Lad en spade være en spade. Lav jeres mad. Velkommen. Det er flæskefabrikken, det her. Ja, køs bedste stik flæsk. Undskyld, du sagde? Det er køs bedste stik flæsk.
Er der ikke andre, der serverer flæsk i kø? Jo, masser, mand. Du bruger det bare på tyren. I stik flæsk med persillesauce. Kunne I ikke gøre mig en tjeneste? Ja. Kunne I ikke lave den der varmrøde laks til mig? Du har glemt den. Jeg kunne godt tænke mig at se. Får du lov til. Tak. Charlotte! Hvad er det for en yndig kvinde, der er der? Må jeg have lov at hilse? Bo. Ja, det er Karin. Hej Karin. Hej. Kom ind til mig. To smukke kvinder på én gang. Nu spørger jeg begge to. Ja. Er det sådan, I forestiller jer, at den her lækre varmrøde laks, den bliver opbevaret herude? Jeg vil tro, det var affald. Du vil tro, det var affald? Ja. Og nu kan du selv bestemme, om du vil have et kindkys, eller om det skal være to, eller hvad? Jeg vil også tro, det var affald. Det var det. Nå, værsgo, affald til kokkene, der skal lave en varmrød laks. Sådan, det er en gastrobark, ikke? Plastikfilm, har I det? Man tager den her, der er mange måder, man kan gøre det på. Ups, ups. Bum. Så tager man sin laks. Den passer mirakuløst til en gastrobark. Så lægger man en ny, flot en her. Så tager man igen film henover. Så når man skal bruge den, så tager man barken ud, filmen af, så kan man forsigtigt, respektfuldt, tage et stykke. Det der, I don't give a shit. Nå, fortsæt. Jeg bliver ked af det, fordi når jeg ser folk behandle råvarerne på den måde, ødelægge dem, bare ved at opbevare dem, det fortæller jo noget om, hvor uhygienisk det egentlig er. Det er trist. Sko, herr Bæk. Og sådan ser det ud til vores selskab også. Okay. Og så nogle gange pynte der med blommuslinger. Hvis jeg skal gå med på den her lidt utrærede måde, så er den allerede to gange pænere anrettet end i går. Det var nerver. Skal man ikke være ærlig, sagde du? Jeg har da ikke sagt noget. Du kigger på mig, som om jeg er omsværet. Ej, det er det, du tænker. Altså, jeg vil hellere køre et selskab på 100 mennesker og tre retter mad alene, end at besøge dig. Altså, jeg er glad for, at du er her. Vi vil gerne hjælpe dig. I køber. Lav mad. Lav mad. Noget af det bedste, jeg fik i går, det var det der dejlige, du ved, sådan en hakkebøf, ikke? Mm. I stedet for bare at lave en hakkebøf og smide burgeren også, så har jeg sådan en billig købe. Ja, det er rigtigt. Du har ret. Ja. Det der med at smide ud, det er det værste ord, jeg ved. Hvad gør du så med alt det flæsk, der ligger derinde, der er tøet op? Vi smider alt det flæsk ud, der er tilbage i dag. Vi smider alt vores flæsk ud, hver gang vi har lavet. Men det værste, du ved, det er også med noget ud. Ja, men Bo, lad nu være med det der. Ved du godt selv. Jeg har lagt mærke til, at når du tager mod gæsterne derinde, så allerede inden de har sat sig ned, så siger du, nå, er I kommet her fra dagens ret, eller er I kommet her fra à la carte? Er det fordi, du ved, hvis de går i à la carte, så begynder de at sejle? Så er du genflip igen. Jeg smiler til dig, og jeg forsøger at sælge stikflæs, og derfor er det, jeg gør sådan med menukortet. Også for skuffen, fordi du er her, så ikke de skal lave alt for mange specielle retter. Ah. Så der er lagt en lille... Der er lagt sådan et hensynstagende, uden at de faktisk ved, at det er ikke noget, jeg aftaler med. Okay. Men hvorfor er jeg her? For at hjælpe dem. Godt. Så hvis jeg ikke ser dem lave noget mad, hvordan kan jeg så hjælpe dem? Ja. Hvad for en mærke er pandekærne? Det er... Det må være nogen fra Danik eller sådan noget. Jeg ved på, at det flødeskum, det er sådan en af de der tuber, man... Ja, helt sikkert. Og isen, det er hvad? Det er cardador. Det eneste, der er hjemmelavet, det er den der frugtting, jeg har lavet med jordbær og rabarber. Okay. Hvorfor er det, du har alle kasketterne, når han har samme investering i det? Michael, han får en kasket ad gangen. Okay. Jeg ved, hvor svært det er. Mm. Det kræver en mentalitet herop, en psyke, der er stærk. Det er jeg helt enig i. Tak. Hvordan har dagen været? Den har været hård, den har været... Der har været pres på, synes jeg. Hvad er det hårde? Det er, man har nogle rende i røven hele tiden. Ja. Så det skal vi lige vende sig til. Ja. Hvordan er din dag på? Det har været... Altså, det har været presset at have dig hængende over skulderen. Mm. Det minder mig om, da jeg var til svendeprøve som konditor. Men altså, har man sagt af, må man også sige ben. Fint, mand. Vi er glade for, at du er her. Tak, fordi jeg må være med i køkkenet i dag. Det er hyggeligt. Vi ses i morgen. Velkommen. Det er i hvert fald god. Tak for det. Det er klart, når man bliver punket fra starten, så er det ikke så fedt. Det er det ikke. Så skal man lige ovenpå igen. Det er et sjovt ægteskab. Johnny og Michael. Konditoren og glarmesteren.
På mange måder, så synes jeg faktisk, at de fordummer de lokale ved at sige, det er det, de vil have at spise. Jeg tror faktisk, at det mad, der bliver serveret derinde, det er det, der er på det niveau, som Johnny og Michael formår. Men det er bare ikke godt nok, hvis man vil overleve i længden. Man skal lade komfuret arbejde for sig, og ikke arbejde imod sig. Jeg bukker mig i støvlen. Hvad er du så irriteret over? Er du bare på grøn dernede i sig selv? Jeg er her for at hjælpe dig. Du har bedt mig om at komme og hjælpe dig, så du kunne lave bedre mad. Er vi enige? Vi er bare så enige. Jeg har været et par dage sammen med Johnny og Michael her på Sevilla, og jeg synes i den grad, at de undervurderer deres gæster. Så jeg har arrangeret en øvelse, der meget fint vil teste deres ambitionsniveau eller mangel på samme. Og så kunne jeg godt tænke mig at udfordre dem og vise, at hvis man tør sætte barn lidt højere end den, de har valgt, og med lidt øvelse, så kan man faktisk løfte det hele. Hej, dreng. Hej. Jeg har lyst til at give en simpel udfordring. Opgaven er meget simpel. Vælger man at stå her, så får man 1 point, hver gang man sænker bolden. Går man derimod herhen, så får man 3 point, hver gang man sænker bolden. Og man har 1 minut. Jeg vælger 1'eren, fordi jeg synes, det er mere sikkert, og så fordi jeg tror sgu ikke, jeg kan ramme for den træer der. Ja, yeah. 1. 2. Det var så 30 sekunder. 10 sekunder. 9. Stop. Og hvor? Jamen, du har jo valgt et andet sted at stå. Johnny, han starter med træeren. Ja, altså Johnny, han er... sådan er han bare, altså. Jeg vidste jo, at hvis jeg tog den udefra, og jeg ramte, så fik jeg 3 point. Okay? Så jeg synes, det var en god udfordring. Værsgo. Det er kun 3, du skal sænke. Det var så 30 sekunder. Johnny, jeg siger ikke noget. Du også spørgsmål, du ikke kommer til at svede. Der er lige tid til et kast til. Skal du have lov at sænke den? Hvad tror jeg gerne vil vise med det her? Du vil gerne vise, at det gør ikke noget, man er gang med at tage nogle chancer. Fuldstændig rigtigt. Men det, jeg faktisk også gerne vil vise lidt, det er, at jeg synes, når jeg kigger på den mad, I laver, så står I herhen. Stille og roligt og dumper. Der er ingen grund til at gå herhen. Ingen grund. Øvelse går mester. Bingo. Fuldstændig rigtigt. Øvelse går mester. Men I har så mange kasketter, specielt dig, Johnny. Du har så mange kasketter, at du har ikke på nogen måde givet dig selv nogen mulighed for rent faktisk at øve. Du gemmer dig bag, at du er ung, og du ved, at han ved bedre. Så du tænker, at Johnny viser vejen. Og du udfordrer slet ikke. Og du har lavet det her tryghedsnet, som du faktisk måtte vise der. Fordi egentlig så ville den rigtige Johnny, han ville jo bare være gået herhen. Ja. Men I prøver egentlig at beskytte jer selv. Man skal lade være med at være bange for at sætte barnet lidt højere. Jeg kunne godt tænke mig at se dig få 1 minut til. Ja, jeg var herovre på 3 point. Fordi at... Men hvorfor? Jo, fordi jeg er overbevist om, at du kan. Hvad har vi lige lært nu? Hvad sagde du? Øvelse gør mester. Øvelse gør mester. Værsgo, chef. Ja, du kæmper om nu, ikke? Boom! Fortsæt. 15 sekunder. Boom! 2 sekunder. 1 sekund. Hvordan føles det? Det føles bedre. På sin vis er det jo latterligt. Den bold, den kurv. Men det er en udfordring. Ja, og I har glemt at udfordre jer. Så i morgen, der kommer jeg med et bud på, hvad jeg synes, der kunne gøre, at I faktisk hævede barnet en lille smule. Tak for det. Tak. Spud bære. Vi ses. Hej. Det bliver utroligt spændende at komme i gang med nogle nye ting og få knoklet lidt mere på de ting, som der skal arbejdes på. Jeg er rimelig positiv, og jeg glæder mig helt vildt til udfordringen.
Jeg har simpelthen sat de to drenge i stævne herinde på Hotel- og Restaurantskolen, fordi jeg synes, de har så mange kasketter, og der er så meget stress, når de er på Sevilla. Så jeg har behov for at tage dem tilbage på skolebænken, sådan så de kan koncentrere sig om én ting, og det er, hvordan deres nye fremtid skal se ud. Årsagen til, at jeg har valgt at invitere herud på Hotel- og Restaurantskolen, det er fordi, at jeg godt kan mærke på jer, at der er en del uro i jeres krop. Så ideen eller tanken omkring at komme herud, det var faktisk at få jer væk fra alt det stress. Sådan så, at I bare kunne hellige jer det, jeg vil lære. Ja, fint. God idé. Nu skal I høre. Jeg synes, at jeres menukort skal bygges op omkring to ting. Den skal bygges op omkring den klassiske del. Klassisk, der mener jeg, noget, I altid har i jeres hus. Og det er røget laks med en lækker salat til. Og til hovedret, der vil altid være stegfrit. Det vil sige en bøf med pomfritter og bearnaise. Så derudover, så det I banker igennem dernede, det er dagens ret. Ja. Så den fortsætter vi med. Vi kan kalde det husmandskost. Jeg viser jer en stegt flæsk. Vi laver så æbleflæsk. Og så laver jeg en skib af lapskovs til. Hvordan lyder det umiddelbart? Det lyder rigtig godt. Lad os komme i gang. Der er et udtryk, man altid bruger i kokkefaget. Det er, man skal lade komfuret arbejde for sig, og ikke arbejde imod sig. For eksempel, nu skal vi lave rødbeder. Helt simpelt. Bare lidt salt. Stagnol henover. Nu, der vælger jeg at sætte den i ovnen og bage dem, indtil de møre og skindet slipper. Hvis jeg ikke har andre ting, jeg skal lave, og bare stiller mig op og venter på det, så arbejder ovnen eller komfuret imod mig. Fordi at jeg er blevet en slave af den. Sætter jeg den, som jeg gør nu, ind som det absolut første, og så går jeg i gang med at lave alt muligt andet, så har det at lave bagte rødbeder taget 3 sekunder. Og det er en af hemmelighederne til også at lave faktisk god mad, uden at man skal stresse, uden at man skal være forvirret, og gøre en forskel. Ind i ovnen. 200 grader. De står der ind til de møre. Vi kigger på dem om 1,5 time. Oksespidsbryst. Skærer vi med sådan nogle mundrette gode stykker. Lægger det op i koldt vand. Når man kommer det i koldt vand, så kommer alle urenhederne op med det samme. Så ved at man har koldt vand, så i stedet for at man lukker porerne, så trækker man lige de værste urenheder ud. Og det gør, at når vi så endelig skal afslutte vores skib og lapskovs, så er den mere lys, og vi har ikke mistet noget smag som sådan. Lille smule salt i. Så skal den bare over, op og koge. Der kan I se skummen, der begynder at komme. Ja. Det er urenheden. Nu buller den rigtigt. Ikke? Ja. Tager man den med her, hælder vandet ud, og så skyller man det. Kødet tilbage. Fylder det op med koldt vand. Over på komfuret. Skib og lapskovs. Er det færdigt? Er det mørt? Nej. Ja. Den er tæt på. Ja. Det er lige præcis her, hvor der er, vi skal slå til. Vi har vores kød. Vi tager bagkartofler. Og her, der lægger man dem ovenpå. Man prøver at lade være med at rode for meget rundt, sådan så kødet faktisk danner bunden. Tager vi en lille smule timian. Stikker ned i. Grove stykker af løg. Ned i ovenpå os. Nu sætter vi det her over og har låg på, og så skal det stå og koge, indtil kødet faktisk bliver færdigt og mørt. Låg på igen. Næste ret. Æbleflæsk. På kold pande. Så tager vi æble. Æblerne heroppe i. Vender lige rundt i saften, så den lige får lidt. Lille smule honning. Lidt salt. Sætter vi det over. Herover. Æblerne. En enkelt chili. Man må ikke kunne mærke chilien. Jeg synes bare, der er noget lækkert ved den lige krydder på en eller anden måde. Ikke? Jeg tager min chili op. Mere skulle den egentlig ikke gøre. Æblerne på panden. Stille og roligt, så koger saften ind. Det ser godt ud i hvert fald. Citron. Lige lidt skalt til sidst for at få noget parfume. Over server. Det smager godt, det er godt nok. Røget laks. Det, der er det vigtige, når det er, man laver sådan et snit, det er, at man prøver at lave et fast træk. Så får man en smuk laks. Så det, der faktisk er vigtigt, det er, når jeg går ind og finder, hvor benet er, at jeg hiver det den vej ud. Her, lidt blandede salater. Starter med kniven oppe. Tyndt ud. Vender den rundt. Lægger det op. Creme fraiche.
citronsaft, lidt sort peber, lidt salt. Vi tager vores salat, så kan vi så bare stille og roligt lave sådan designet, sådan lave sådan noget rodet, du ved, hvor det bare ligger, ikke? Så røget laks med en salat. Det ser fint ud, og det ser enkelt ud. Det smager godt. Ja, det smager godt. Det smager godt. Måske bare lidt. Jeg havde lige hakket lidt dild i cremen der. Ja, selvfølgelig. Syltet rødbeder. Så det, I gør, det er, at nu tager I rødbederne op, smutter dem. Så er der bare totalt røde fingre resten af dagen. To stjerner, Ines. Lille smule sort peber. Helt. Alle krydderierne skal være hele. Sammen med en danebær, en kanelstang. Jeg synes, hvidvinsedike kan være ret skarp og ja, sådan voldsom i det. Så jeg kan faktisk godt lide japansk risedike. Det her, det gives et opkog sammen med lagen. I det, den er op at koge, tager man fra, hælder det på et trykglas i en plastikbøt, et eller andet, og får det kølet ned. Så kan det bare stå for evigt. Nå, prøv at se, rødbederne koger. Ja. Så er det faktisk bare at tage dem til side nu. Helt optimalt, så er man i hvert fald 14 dage foran. Sigt typer har jeg spildt meget tid, kan jeg regne nu. Så to at lade alt det sammen, hvad jeg har spildt og stå og skralde dem, så er det jo helt vildt. Låget. Når vi lige køler af. Prøv at se, der er stadig væske, men man kan se, at det er langt nedenunder kartoflerne. Det, man ikke må gøre, når man laver lapskovs, det er at hælde noget væsken fra. Det, der er kunsten, det er, at man lige præcis ved, ah, nu. Jeg tager et enkelt stykke kød op. Når man kan skære det med en ske, så er den ved at være der. Det, der faktisk er det vigtige nu, hvor man mange gange fejler, det er, hvis jeg lavede den nu, så ville det hele være sådan lidt stresset. Så nu skal jeg faktisk bare tage låget her, sætte det på, og lige lade den stå i 20 minutter. God klat smør. Frisk vand med sort peber. Værsgo, dreng. Den er helt vanvittig, den der. Den er vanvittig? Ja. Mika? Så den sidder i skabet? Den der, den er helt okay. Vanvittig. Der er ikke en eneste ting ved den her ret, der er ikke spiller meget. Ja. Jeg pukker mig en skive. Mange tak. Hvad med dig, mand? Kom nu. For satan. Tak. Det er sindssygt, den der. Hvordan har dagen været? Meget lærerig. Lærerig. Masser at gå på med nu. Ja. Øjenåbner. Tak for det. Jeg synes, det har været en hård dag. Jeg synes, det har været en rigtig god dag og super inspirerende. Jeg tror godt, vi kan lave de retter uden bog selv. Det tror jeg, det skal vi kunne. Det tager nok lidt tid og lidt tårer, men vi skal kunne magte det. Det skal vi. Egentlig meget rart at se dem her på Hotel- og Restaurantskolen, men det var nødvendigt for at få deres opmærksomhed, sådan så de kunne koncentrere sig og virkelig tage imod den viden, som de så meget har savnet at få. Så tror jeg i aften, når de ligger hovedet på hovedbuden, at de vil måske tænke lidt ekstra over, hvorfor er det, at vi har alle de her regler? Hvorfor er det, at vi har de her begrænsninger om, hvordan ting skal være og ikke skal være? De har i hvert fald fået dem anfægtet i dag. Så må vi se, hvordan de takler det i morgen. Jeg er pisse træt af at høre hans stemme over ryggen hele tiden, der hele tiden siger noget negativt. Helt vildt. Jeg glæder mig så meget til, at vi er færdige, mand. Jeg har fået sådan en klap her, jeg kan lukke ned. Ja. Jeg har det for børn, og jeg har det for kvinder, og nu har jeg fandme også fået det for dig. Jeg glæder mig til at se, om den ro og selvtillid, de udstrålede i går, stadig er intakt. Jeg håber virkelig, det går godt i dag, for senere har jeg en stor overraskelse til Johnny. Hey, goddag. Goddag, herre. Undskyld. Uhøfligt. Det virker lidt mere hektisk, end jeg har set de andre dage. Der har også været lidt knald på her til sidst. Vi har... Det har taget lidt længere tid. Altså ikke for endelig at regne med, men vi startede tidligere, så det har taget lang tid at forberede. Charlotte? Ja? Der er en lille ændring herude i aften. Det er, at der er nogle af tingene, der tager mere tid nu end førhen. Så er der en særlig hovedret. Det er skib og lapskovs. Til dessert, et barndomsminde for Johnnys ungdom. Ja. Nødkur med vaniljeis og chokoladesauce. Yes. Jeg synes, I fire skulle lige lave en lille et eller andet.
Kamprup, kram, hvad ved jeg, der gør det, ikke? Det er kun hele Sevillas fremtid. Nej, det er dejligt. Det er og godt. Smil, drenge. Vi drikker stive i nat. Og så giv den gas, ikke? Ja. Hvad er det værste, der kan ske i aften for jer to? Det værste, der kan ske... Er jeg stiller for mange dumme spørgsmål? Nej, det gør ikke noget. Jeg har fået sådan en klap her, jeg kan lukke ned. Ja. Jeg har det for børn, og jeg har det for kvinder, og nu har jeg fandme også prøvet for dig. Så en kalvelever, en skibelapskov, og så to børnemenuer. Kan du huske det, hvis du lægger det på en rest? Ja. En gæst, der bliver så meget gladere. Man stiller så mange ting på sit bord, at lige pludselig kan man ikke arbejde. Læg låg på, så ligger det ikke at få skorpe. Og skære smager ikke af noget. Jeg kan se, at du har gjort det lidt trygt for dig selv, så alle bøfferne ligger forstik. Ja, jeg har det jo mere at gøre med tryk på mig selv. Af dem, der skal have en bøf, er der jo ingen af dem, der forventer, at de skal have den inden for et minut. Ja, men jeg nu, synes, det er tungt. Nu er det gjort. Held og lykke. Eller du virker sådan lidt Jeg er koncentreret. Det er bare, jeg er træt af at høre på ham, mand. Johnny har alligevel ikke helt forstået, hvad det er, jeg prøver at vil lære dem. Altså, han springer stadig over, hvor gader er lavest. Han prøver i den grad at sikre sig og undgå, at han kan komme ud og sejle. Det vil sige, at han laver alting færdigt på forhånd. Og det er derfor, det er så dumt. Og han kan spare så mange penge, hvis han bare turer og påtager lidt af stresset selv. Hvad er det, du stresser over? Stresser det ikke? Hvad er du så irriteret over? Er du bare på grund og leder efter ting? Så jeg må ikke gå og kigge i dit køkken? Nej, men altså... Hvad er det? Jeg siger, at hvis vi er fire øjne, der kigger efter noget, så er det jo bedre, end vi går til Michael. Så du føler, at jeg render rundt nu og kun leder efter at sable dig? Ja, selvfølgelig. Jeg er her for at hjælpe dig. Du har bedt mig om at komme og hjælpe dig, så du kunne lave bedre mad. Du kunne få en bedre smag i din mad. Det er også rigtigt. Skal jeg... seriøst? Nå, men altså, der er ingen grund til at gøre det 3 timer i træk. Tre? Ja. Jeg har været en halv time. Jeg har været... Så en time. Er vi enige? Ja, det er John? Ja, vi er bare så enige. Det er du jo ikke. De er bare ved at falde af, kender du det? Jeg er pisse træt af at høre hans stemme over ryggen hele tiden, der hele tiden siger noget negativt. Helt vildt. Jeg glæder mig så meget til at blive færdig, mand. Jeg tror, Johnnys grænse i den grad er nået. Han er tæt på at koge over. Nu har han fået nok. Jeg tror, du skal tale til ham, fordi han er lidt selektiv med, hvad han vælger at høre. Hvad laver du? Jeg får nogle fritter til bord 12. Ja, tak. Og de synes, at den vil bare, at den er god. Hvordan har gæsterne? De har det fantastisk, fordi jeg er lige blevet på røven, så jeg underholder dem. To. Så bor ni. Jamen, det er Skipper Lapskovs, og jeg kan ikke selv lave den bedre. Selv forretten var lækker. Laks og frisk salat. En gang imellem ville det også være lækkert, hvis du kiggede på de gryder, du står og laver mad i, og lige sojnerede kanterne eller skiftede den ud, så du havde en lækker gryde, ikke? Jo. Johnny? Ja, jeg siger ja. Nå. Bord 6. Jamen, det sagde jeg lige til jer, at den skulle køre præcis om et kvarter. Nå. Og det sagde jeg 5:30. 10:00 må der godt være 2 nøde koge klar. Johnny? Sig. Jeg har et forslag. Ja? Du skal ind og hilse på din far og høre, hvordan det går. Ja. Ikke? Jo. Aftens første 2 desserter. Du går ind og serverer dem for bord 6. Og så går du over bagefter og hilser på din far. Aftale? Ja. Tak. Hvad Johnny ikke ved, er det ikke hans far, men til gengæld hans gamle lærermester, som er kommet for at teste hans nødekur. Hvad sagde han, mand? Nej. Det var sjovt, mand. Ja. Helvede, var jeg også træt af ham, Bo Bæk, snart. Okay. Bo Bæk, du må væk, ellers er det knæk. Vi har glædet os til at komme ned og overraske dig her. Ja, for fanden, det var en stor overraskelse. Så hvis det ikke er ordentligt, så får du tæsk ligesom. Ja. Men det har jeg fået helt ugen, så det gør ikke noget. Kan du høre den knaser? Hvordan har pulsen det? Jeg er helt oppe at køre, mand. Der bliver jeg sgu forskrækket, du. Er det, hvad du har tilbage? Ja. Det kan man kalde heldig timing. Ja. Sparer du lidt på det, så hende den tykke også får lov at smage? Nej, for første gang i aften, så kommer han lidt vand i, fordi nu skal den holde. Nu er det alvorens time. Det klæder dig med et smil på læben. Tænker der bare skulle sådan en gammel lærermester til, før du...
Jeg har en puls på 200, mand. Det var sgu noget af en overraskelse. Har vi ikke flere rubeder? Ja. Nå. Er vi løbet tør for rubeder? Ja. Der er heller ikke mere skibet lapskov. Vi rubeder ikke derude. Og Johnny lytter ikke mere. Goddag. Goddag. Du har jo hils på ham, så jeg kan jo... Dagbog. Goddag, unge mand. Hvad kunne du bedst lide af de ting, der var på hele den dessert? På hele desserten? Ja. Nødekurven. Men generelt, så synes jeg, det var et godt måltid, og hvis du kan levere det fremover, så tror jeg, så vil der komme mange gæster hos dig. Det er jo sgu bedre arbejde for dig dengang. Der var lidt ros ind imellem os. Det kan han sgu ikke bedre af ham der. Ja, ja, ris og ros, det skal der til. Det var helt dejligt. Det var rart at møde begge to. Nogle gange så ligesom, når man kommer hjem til ens forældre. De gør alting forkert, og alligevel så ender man med at synes, det smager godt. Jeg ved ikke, hvordan i alverden I er kommet i mål. I har ramt stemningen. Og jeg kan jo kun sige, at ting smager godt. Godt gået. Ja. Det er ikke nemt. Det er mange mennesker, jeg laver mad til. Ja. Nu er tid til guldbar. Ja, henter du to. Tre. Vi ses, drenge. Hej, hej. Det var en rigtig nervøs start i aften. Men vigtigst af alt, så blev der gjort op med nogle fordomme. De idéer, som de måske har haft om, hvad deres gæster her i Køge godt kan lide, de blev gjort til skam, fordi gæsterne var vilde med maden. Nu håber jeg bare, at de kan indse det selv, og så blive bedre, fordi potentialet er her. Jeg er tilbage i Køge. Det, jeg mødte her sidst, det var, at de tyvstartede med maden så meget, at det påvirkede smagen. Men de fik vendt bøtten og formåede faktisk at levere et rigtigt anstændigt resultat. Nu er jeg spændt på at se, om de har holdt ved det. Hej. Hallo. Det er stikflæsdag. Ja, det er det. Hvordan går det? Det går godt. Du smiler. Du var jo lidt... Du var ej på mig sidst her. Jeg har såret, og jeg har været indlagt på Sankt Hans i uger, så hjælper det jo. Du var det, man kalder bundvred. Ej, jeg var ikke bundvred. Ah! Ej, jeg var irriteret over en hel uge, hvor du ikke sagde noget særligt godt. Ja. Eller du ikke sagde så meget positivt. Nå. Det var jeg. Men er det sådan så, at jeg ikke er velkommen i huset mere? Ej. Eller er armene åbne? Eller må man komme og spise noget mad? Og... Det var bare fedt, at der kom en udefra og gav nogle fif om, hvordan der blev, at vi skulle behandle tingene, og hvordan der blev, vi også kunne gøre. Apropos med det at behandle ting. Ja. Så kan jeg jo passende lige se, hvordan laksen er opbevaret. Men kun lidt her. Hvorfor? Jo, fordi der er forskåret. Nå, det må jeg ikke. Skide godt at se. Vi lægger også vores kød på den der måde, som du sagde. Og det er jo meget nemmere for os, men igen ved jeg også godt, jeg burde selvfølgelig have gjort det, men igen så er det bare det, når du står i sådan en travl situation, så ikke altid tænker rationelt. Ja. Det er rigtig godt lige at få et kig ud fra. Jeg vil gå ind. Gå ind. Dejligt at være velkommen. Oh, dejligt at se, at Johnny lige ved at falde lidt ned igen og... fundet ud af, at måske var der noget om snakken med de ting, der foregik her den uge, jeg var her. Men altså, det er ikke det hele, de har lyttet til. For jeg kunne da godt se, at der var fire sådan, det man kalder gastrobakker med forstik flæsk. Men det er jo kun tegn på, at der er gang i bæksen. Hej, velkommen til. Mange tak, unge dem. Kan du se vores menukort? Hvordan er det gået, siden jeg var? Jamen, det tog hårdt på Johnny, du havde været der, så der skulle vi lige lære at leve med ham en uges tid. Okay. Inden han fik sin psyke tilbage. Fortæl. Jamen, han var bare møghamrende ked af det. Okay. Så det gjorde rigtig ondt i ham. Hvordan har han det nu? Nu har han det godt igen. Lige nu ved jeg ikke, hvordan han har det, fordi I trådte ind ad døren. Men ellers... Koldrød laks med grovmarineret salat. Det lyder da lækkert. Og kalvelever med blødløg. Og hvorfor ikke slutte med en nødekurv med vaniljeis? Værsgo, velkommen. Tak. Det ser dejligt ud. Når jeg tænker på, at for en 3 ugers tid siden, sad jeg i samme restaurant, lige herhenne, fik et stykke varmrøget laks, der var fuldstændig smadret, rørt rundt, ølagt, og så kom her og så se en så ren, så elegant tallerken. Det synes jeg er befriende. Værsgo her. Stiklever, bløde løg og rustik kartoffelmos. Der er det, det skal være. Jeg har kigget i menukortet, der stod kalvelever med bløde løg og rustik kartoffelmos. Og det er præcis det, der ligger på min tallerken. På vej herned til Køge, sad jeg sådan lidt og tænkte, kan jeg vide, hvad jeg kan forvente. Sidst jeg var her, synes jeg, at jeg kunne mærke på specielt Johnny, han var blevet lidt bange. Bange, fordi at der blev påpeget nogle af de fejl, som der var der.
og der var rigtig mange folk. Og det blev han selvfølgelig irriteret over, fordi det var aldrig sjovt at blive udstillet. Men jeg synes i den grad, når jeg sidder og spiser maden her, at jeg kan fornemme, at jeg er trunget ind til ham. At han i den grad har lyttet. Det gjorde bare lidt mere ondt, end han selv troede, det skulle gøre. Men det smager forbandet godt. Jeg tror, vi er imod at fortælle ham det. Det smager skide godt. Ja. Det var rigtig godt. Er du klar, hvor mange... Det smager jo skide godt. Det var godt. Er du klar, hvor mange kalvelever jeg har? Hør du, hvad jeg siger? Ja. Det smager jo skide godt. Tak, tak. Er det tid til nødkurv? Ja. Værsgo. Hej, Ben. Mange tak. Det var satan, som du smiler lige pludselig igen, hva'? Det var en hård uge. Ja, det var en hård uge. Jamen, så kom vi frem til, at vi har fået nogle nye input fra en, som kan se det med nogle andre øjne, og få et frisk pust. Var det overvejende positivt så, selvom at de fik nogle test? Ja, selvfølgelig. Det var jo kun positivt. Okay. Men altså, det var bare positivt på den hårde måde. Okay? Men I er jo også to hårde typer. Hårde typer, bløde indvendt. Jeg synes, I har været gode til at huske det, som jeg har lært jer. Det ser flot ud på tallerkenen. Det smager også godt. Jeg prøver at lade som om, at jeg ikke har set alt det forstegte flæsk. Ja. Og se den ting. Du går med skyklapper på. Jeg vælger at gøre ligesom dig. Jeg har simpelthen skyklapper på, fordi det, jeg har fået på min tallerken, det var dejligt. Nu bliver jeres største udfordring ubetinget ikke at falde tilbage, forstået på den måde, at gæsterne alligevel ikke ved noget. Fordi i det lange løb, hvis I bliver ved med at levere den vare, som I har serveret for mig nu, så tror jeg, I vil vinde på et helt andet niveau. Vi beholder det, og så på sigt, så udvider vi den en dag. Skønt. Har vi snakket om. Jeg vil glæde mig til at komme og se det. Velkommen. Kan I have det godt? Ja, lige meget. Det var rigtig dejligt. Det var rigtig dejligt at se Bo i dag. Jeg tror, at fremtiden ser lys ud. Det gør den. Der er lys for enden af tunnelen. Jeg er faktisk lidt kuldret, fordi jeg havde ikke set det komme. Selvfølgelig håber man på det bedste. Men jeg troede simpelthen ikke på, at de ville magte opgaven. Men de har lyttet. Det er jo skønt. Altså, wow. Hun er alligevel ikke sådan en kold fisk, hende Dr. Brennan. Lige om lidt fortsætter kampen i Masterchef Danmark. Og kl. 20 bliver vi i det kulinariske hjørne. Se sæsoner og slutningen på med kniven.